Enhedslistens omstridte folketingskandidat Asmaa Abdol-Hamid blev kun en uge inden valgkampens begyndelse undsagt af partiets egen kampagneledelse. De ledende partifolk frygtede, at oplysninger om Asmaa Abdol-Hamids syn på terrorangrebet 11. september 2001 skulle komme frem i offentligheden og dermed skade den partikamp og den valgkamp i partiet, som nu er i fuld gang. Få i valgkampen kan splitte danskerne som Asmaa Abdol-Hamid fra Enhedslisten. Nu viser det sig, at modstanden også har rakt ind i hendes eget partis kampagneledelse. Her blev hun, lige inden valget blev udskrevet, omtalt som et problem, der kunne eksplodere i hovedet på partiet og sende Enhedslisten ud af Folketinget. I denne interne mail fra 16. oktober til Enhedslistens hovedbestyrelse begrunder Thomas Bugge, den ene af to frontfigurer i partiets valgkampagne, hvorfor Asmaa efter hans mening kan koste dyrt. Han er bange for, at det kommer frem, at Asmaa angiveligt skal have beskyldt jøder for at stå bag terrorangrebet på World Trade Center 2001. I kan selv forestille jer, hvordan reaktionerne på denne historie vil være, skriver han, og senere skriver han også. Asmaa er naturligvis blevet forelagt oplysningerne og har bekræftet, at dette kan være sagt på et møde umiddelbart efter 11. september. Min bekymring viste sig at være grundløs, og det var bare dejligt. Altså, det er jo ikke helt det, der står i mailen, fordi i mailen der står der, at Asmaa er blevet forelagt oplysninger og har bekræftet, at hun kan have sagt noget sådan. Altså, hvem er det, der har forelagt hende de oplysninger? Jamen, altså, jeg gider ikke stå og diskutere på et eller andet intern mail, du er kommet i besiddelse. Asmaa Abdol-Hamid har for ganske nylig selv lagt afstand til konspirationsteorien om 11. september. Det skete efter, at hun er blevet kandidat nummer 6 for Enhedslisten. I 2004 lød det sådan her, da hun deltog i et videoprojekt på nettet om sin egen Voldsmose bydel i Odense. Ja, 11. september. Hvilken 11. september taler vi om? Er det den 11. september i 1948? Er det den 11. september i 1949? 50? 51? 52? Hvad er det for den 11. september, vi taler om? Mange indvandrere har oplevet 11. september og før den 11. september, som USA har oplevet. Så hvad er det for en, vi taler om? Og hvad er vigtigst at tale om? Siden valgets udskrivelse har Enhedslisten ligget og balanceret på begge sider omkring spærregrænsen på 2% de seneste dage på den rigtige side. Asmaa Abdol-Hamid, lad os lige skrue tiden tilbage til den gang, hvor du overvejede, om det var jøder, der stod bag 11. september-angrebet. Hvad var det, der fik dig til at tro det? Altså, nu troede jeg ikke, at det var jøder, men som ung, så hører man jo selvfølgelig rigtig, rigtig meget. Og det, der skete, det er, at jeg umiddelbart efter 11. september, som jeg også forklarede i politikken for flere måneder tilbage på forsiden, det er, at man bliver fremlagt forskellige konspirationsteorier. Hvorfor troede du på dem? Og umiddelbart efter at blive forelagt i forskellige konspirationsteorier, der kunne man jo egentlig godt se det farlige i det, og det var jo lige efter 11. september, jeg skyndte mig at tage afstand fra den. Så som I siger i indslaget, så er det jo for nylig. Nej, det er ikke for nyligt. Jeg har været taler til krystalnatarrangementer siden 2003, og jeg har været aktiv i bekæmpelse af racisme og diskrimination i alle miljøer, også i det arabiske, lige efter 11. september også. Hvad var det så for nogle oplysninger, hvad var det for en viden, du fik, der så fik dig til at ændre synet på de her konspirationsteorier? Lad mig lige slå fast, Jesper. Jeg har ikke ændret mit syn. Jeg har taget afstand fra konspirationsteorierne umiddelbart lige efter 11. september, fordi jeg godt kan se det farlige i at tro på dem. På et tidspunkt troede du, at det måske havde noget med jøder at gøre, og hvad er det så? Hvad var det, du fik at vide? Hvad var det for nogle informationer, du fik, der overbeviste dig i en anden retning? Altså, hvis jeg kan få lov til at svare helt færdigt, så vil jeg sige, at det man gjorde, det var, at jeg stillede spørgsmål. Men jeg troede jo ikke, at det var jøder eller nogen andre. Det vigtigste er, det er, at man lægger afstand til, at konspirationsteorierne taler sandt eller falsk. Det er, at vi ikke skal hjælpe til, at der opstår øget skel og mere diskrimination i forskellige samfundsgrupper, og det inkluderer også Danmark, både i arabiske miljøer, men også generelt. Lad mig så lige spørge dig til det her klip, vi ser det sidste indslag fra 2004, hvor du stiller et spørgsmålstegn ved, hvilken 11. september spørger vi til. Altså, det er ikke givet for dig på det tidspunkt, det er 2001. Hvorfor bringer du alle de andre årstal i spil? Nu var det ikke jeg, der spurgte, det var stemmer bag på tongen, der spurgte. Men det er jo fordi, at verden oplever rigtig, rigtig mange tragiske ting hvert evig eneste år. Og det, jeg mener er vigtigt, det er, at vi sætter fokus på alle de forfærdelige ting, der sker i hele verden. Det er tragisk, det der skete 11. september 2001. Men det er også tragisk, det der sker andre steder. Så der er rigtig, rigtig mange 11. september, vi er nødt til at tage vildt seriøse. Hvad synes du så om, at de her overvejelser, eller hvad vi nu skal kalde det, om jøderne og 11. september, som du på et eller andet tidspunkt har haft, nu bliver brugt mod dig af dine egne kampagnefolk? Jesper, jeg skal skynde mig at sige igen, at jeg ikke troede på konspirationsteorierne.
og at jeg ikke... Nej, men nu bliver de brugt imod dig. Så, må det, så meget desto større grund må der jo være til, at du bliver irriteret over, at det bliver brugt imod dig af dine egne kampagnefolk. Så hvad er din holdning til, at Enhedslistens egne valgstrateger åbenbart bruger overvejelser, udtalelser, hvad ved jeg imod dig, som du har haft for mange år siden? Altså, jeg synes selvfølgelig, det er irriterende, at Thomas har været ude med den her mail, og han har beklaget den over for jer, fordi det er irriterende, når folk kommer ud med sådan nogle løse rygter. Thomas har også undskyldt personligt over for mig. Enhedslisten har jo, som vi også hører i indslaget i flere meningsmålinger, vippet omkring spærregrænsen. I hvor høj grad mener du, at det skyldes din person og dit kandidatur? Altså, meningsmålingerne hopper jo frem og tilbage lige nu. Det vi gør, det er, at vi tager dem en grænse salt. Enhedslisten skal nok komme i Folketinget. Befolkningen og danskerne ved godt, hvor vigtig Enhedslisten er. Og ved også godt, at hvis Enhedslisten ikke kommer i Folketinget, så bliver det rigtig, rigtig svært at finde ud af, hvem der er, der skal stille de kritiske spørgsmål til regeringen. Enhedslisten er nødvendig, og det ved danskerne umiddelbart rigtig, rigtig godt. Så nød det fra Asmaa Abdol-Hamid.